Sådan. Åh, hvor er den sød, den natkjole. Natkjole, den er helt ny. Det er på den her. Monsieur les brancheurs sont instruments priés de... Oui. Bonsoir, mademoiselle, c'est là. J'ai oublié mon teint bastard. Entends-tu det? Ja, vi kan nu også godt tale dansk herinde. Lån bare den her teint bastard. Værsgo, de må godt beholde den. Nå, er det med den på? Merci beaucoup. De er ellers lige min tube. Det er mægtigt. Mat. Undskyld. Frederik! Sov! Frederik! Der er noget, jeg vil spørge dig. Hvad er det? Sover du? Ja, ja. Jeg vil spørge. Om du sov? Jeg vil sove. Jeg kunne selv være med at sove. Umuligt! Hvad? Frederik, har vi to indtil for nylig ikke siddet op på en frostbidt østgrønlandsk vejrstation? To år i træk. Ja, hvad så? Hør nu her. Inde bag den brede væg er der tre små lækre sælhunde. Vent til du ser på et dagslys. Frederik, du er blevet en hård mand. En frostknold.